Så bliver det tid til en ny mountainbikesko. Den her gang fra Fri Bike Shop. Det er deres Energy Plus A-top model. Disclaimer fra starten af. Jeg har selv betalt for den her. Den er ikke sponsoreret af Fri Bike Shop. Jeg købte den her sko af to årsager. Nummer et, det er fordi, at jeg bruger deres landevejsmodel på min home trainer, og der fungerer den vanvittigt godt. Så jeg tænkte, hvorfor ikke også på mountainbike-versionen. Anden grund, det er fordi, at de fleste mountainbikesko, de har en meget spids tunge, som skærer ind i min fod. Men den her, den har sådan en dejlig blød en her, som den er behagelig at have på i på længere ture, hvilket er mega, mega nice. Hvis vi skal kigge på ulemperne ved at bestille den her sko her, så skal vi starte på Fri Bike Shops egen hjemmeside. Der er nogle problemer der. Der er ingen specifikationer, og jeg mener nul specifikationer. Der står ikke, hvad den vejer, hvad den er lavet af, stivheden i den, eller hvad hedder kraftoverførelsen er, eller noget som helst omkring det. Jeg kan dog sige, at den vejer omkring 360 gram. Cirka der, I kan se den på billedet her. For en størrelse 45, som jeg har her. Og på størrelse 45, så kan den kun bestilles i hele størrelser, det vil sige ingen halve, så er det kun 43, 44, 45. Sådan er det, desværre. Den er meget, meget stiv. I forhold til en sko, der er under 1000 kroner, så er det vanvittigt hård. God kraftoverførelse, det er også det, jeg har mærket på sporet, for eksempel herude i Grimstrup. Lille ekstra ting, det er, at når man køber den her, så er der skruer påmonteret her i, hvor du monterer de der dupper for, i forhold til, hvis du skal have ekstra modstand. Hvis du skal bruge den til at gå i, for eksempel til gravel eller til mountainbike om vinteren. Så der er den allerede klar til montering, så du ikke skal til at rense hul eller sådan ting. Mega, mega nice detalje. Den stregespænd, det er en A-top egen version. Den har den ulempe, at den ikke kan justeres under farten. Det vil sige, at den kan godt spændes fast mere, strammes, men den kan ikke løsnes med et par enkelte klik, ligesom boremodellen. Det er desværre en kæmpe ulempe i forhold til det her. Rigtig, rigtig fed sko. Den er meget, meget pæn. Den har lidt reflekser her om bagved. Helt sort og slik og rigtig, rigtig god ventilation. Den er god til varme, som der for eksempel er i dag, som I kan se på min pande, så sveder jeg virkelig meget efter en tur herude. I forhold til unboxing, så er det forholdsvis simpelt. Det var bare en kasse, hvor man pakker den ud, og så er montering af klamperne. Det er lige til. Der er nogle klamper med. Det er ikke nogen, jeg vil anbefale at bruge. Brugerne af Shimano's for eksempel, de anbefaler, at man bruger deres egen. Der kommer pedalerne så også med klamper. Men det er mega fedt, at der er klamper med, så hvis du nu har mistet dem eller noget andet, så er du klar til at køre med det samme, right out of the box. Mega fed detalje. Jeg vil give den her sko 4 ud af 5 stjerner. Den sidste stjerne, den mangler simpelthen på grund af at justering af drejespænden, og så også i forhold til information på hjemmesiden. Der kunne jeg godt have brugt noget mere, inden jeg købte skoen. Fordi det er lidt af en jungle, når man kigger efter sko derude. Så mere specifikationer. Fri bike, det er jeg tager til det der. Ellers, rigtig, rigtig fed sko. Om jeg vil anbefale den? Klart ja. Det her det bliver min primære mountainbikesko fremadrettet. Tak skal jeg.